Velkommen til den her video, hvor vi vil vise jer, hvordan I uploader en fil til jeres aktionslæringsrum. I finder alle skabelonerne under aktionslæringsskabeloner, og I henter dem ned ved at trykke på dem. Hvis I går ind i jeres aktionslæringsrum, der kan I tilføje en ny tråd. Her der skal I give den en overskrift. Det kan eksempelvis være min individuelle udviklingsplan, og I kan så skrive en meddelelse til jeres tråd. Herefter så kan I tilføje en fil ved at trykke på pilen. I skal gå over i venstre side, hvor der er en fane, der hedder Upload en fil. Her vælger I Choose File og vælger den fil på jeres skrivebord, som I gerne vil dele. I trykker Åben og derefter Upload denne fil. Så ligger filen der. Nu kan I sende den til forummet ved at trykke Send til forum. Så kan I se jeres tråd med hvem der har lavet den, hvad den hedder og hvornår den er blevet lagt op. Hvis I skal kommentere en andens tråd, så går I ind på tråden. Trykker på overskriften. Der kan I se filen, I kan se kommentaren og I kan sende et svar. Det gør I ved at skrive jeres meddelelse. Så kan I vælge at uploade et bilag eller en fil sammen med jeres kommentar og sende det til forum. Så er kommentaren hernede.